Hej alle sammen. Velkommen til den her kanal. Første video. I dag der skal vi fyre noget krudt af. Vi hygger os lidt. Og så skal vi også skyde med sådan en hardcore. Ja. Gun her. Ja, så forstår. Yes. Så har vi alle vores ting. Vi har heksehyl, coolaflasker og så nogle tape til at lave. Så laver vi de her til nogle af dem i hvert fald. Til Små kanonslag. Ja, små kanonslag. Ja, og så tænker vi at skyde sådan nogle her med airsoft. Og så bliver det bare rigtig sjovt. Ja. Så nu så skal vi ned til vores lille sø her. I vores have, der kommer mega meget vand, så jeg tænker at vi sætter det her. Så det var damagen. Ja. Og så hvis vi får 100 likes, så må Adrian skyde mig i røven med den her. Den er virkelig kraftig. Yes, 100 likes special. Det gør vi fandme. Ja. Så det var det for cola-dåserne. Den der. Ja. Så står den der. Så jeg lavede vores minikanonslag. Eller vi er ved at lave dem. Ja, ud af heksehyl. Så ja. Så har vi den her. Ja, det er alle de der heksehyl der. Det bliver faktisk en rimelig stor kanonslag her. Og så var det en nede i en kasse, bare lidt for sjov. Yes, det er han. Det var det. Ja, der er ikke så meget kast tilbage, må jeg sige. Så er det en stor kanonslag. Så han er i gang nu. Så tænker han fandme. Ja, så nu har vi et heksehyl, og så har vi puttet nogle heksehyl herned. Og det vi tænker, vi gør, det er at holde det her, og så pege det nedad, og så se, hvad der sker dernede. Yes. Vi er klar. Det her. Få lige til at være lidt. Lad det være lidt. Trickshot. Det er klar. Jeg vil bare se. Det er lidt sort. Det må det ikke være. Au, for fuck. For helvede. For i dag, så siger vi bare tak for i dag. Tak alle sammen for at komme med, og husk 100 likes, og så laver vi sådan her med røven. Ja, så bliver jeg sgu skudt i røven. Yes, så peace out.